Cretan Dream er et af Agiapostolis mest populære, veldrevne og efterspurgte lejlighedshoteller. Hotellet ligger 100 meter fra skøn strand og ca. 4,5 km fra Renia, så det er meget attraktivt. Stedet har et lækkert og særdeles dejligt poolområde med stor og flot swimmingpool og bar. På restauranten spiser man godt, og med minimarkedet tæt på receptionen har man altid det nødvendige lige ved hånden. Man bor i et eller toværelses lejligheder, hvoraf flere er i to etager. Alle lejligheder har aircondition og balkon eller terrasse. Cretan Dream er flot og meget velfungerende.